herfra, hvor vi står, kan vi se os omkring. Til alle sider, det bevæger sig. Vi er på Horsens Kunstmuseum, hvor der er en udstilling af Lillebet Cuenca Rasmussen. Hun er halvt dansk og halvt filippinsk, uddannet på Det Kongelige Danske Kunstakademi i 2002. Hun arbejder især med emner som etnicitet, identitet, kultur og køn samt fællesskab. Cuencas udstilling rummer skulptur, fotografi, video og måske især performances fra hendes gennembrudsværk Absolute Exotic i 2005 til åbningens 20 minutter lange musiske optræden. Performance er en kunstart, hvor maleriet og skulpturen forenes til en levende her og nu optræden, og hvor motivet formidles åbent og mere følelsesmæssigt. Herfra, hvor vi står, kan vi se os omkring. Til alle sider, det bevæger sig, når vi går. Det vandrer sig, til alle tider. Vi har talt sammen, næsten hele natten. Så er det gået i stå, rundt om. Ligger folk og sover, ved ikke rigtigt, hvorhen de skal gå. Herfra, hvor vi står, kan vi se os omkring. Til alle sider, vi bevæger sig, når vi går. Det forandrer sig. Til alle tider. Der var en ven, der tog afsted lidt før de andre. Nu siger de. Jeg er ikke en hund.
spist fra salle på eksempel. Vida må spist fra Røste Tasse. Vida må spist fra Mette Frederiksen. Vida må spist fra Erna Sofer. Vida må spist fra Victor Oppen. Vida må spist fra Immerhund med Kors. Vida må spist fra... Oh.